Der var en gang, hvor landmændene bare brændte deres overskudshalm af på markerne. I 1989 blev markafbrænding forbudt af miljømæssige årsager, og i kraft af andelsbevægelsens lange tradition for drift af forsyningsvirksomheder, øjnede mange landsbysamfund muligheden for at få fjernvarme til landområderne. Det gav 2 gevinster. Lokalsamfundet fik adgang til en billigere og mere miljøvenlig energiforsyning, og landmændene fandt et nyt og profitabelt marked for deres overskudshalm. Mange af disse mindre varmeværker, baseret på alternative brændsler, kan producere mere energi, end lokalsamfundet kan aftage i form af fjernvarme. Derfor er sådanne værker indrettet til at producere både fjernvarme og elektricitet. I dag spiller sådanne kraft-varmeværker en vigtig rolle i den lokale energipolitik. Fjernvarmeværker baseret på fossile brændsler søger nu efter alternative energikilder. Kraft-varmeværket her i Brædstrup, der primært fyrer med naturgas, etablerede i 2007 et solfangeranlæg for at reducere værkets forbrug af naturgas. På en mark ved siden af værket producerer de 8.000 kvadratmeter solfangere ca. 4 millioner kWh energi årligt, svarende til 300 husstandes årsforbrug, ca. 10% af værkets produktion. En 2.000 kubikmeter isoleret beholder gør, at det varme vand produceret af solfangeranlægget om dagen kan oplagres til brug i aften- og nattetimerne. Dette er verdens første solvarmeanlæg, der i samproduktion med et kraftværk producerer både el og varme.